Natasha, skal vi lige lave den her undersøgelse? Ja. Hvad sker der med arealet af et kvadrat, hvis sidelængden fordobles? Jeg synes, vi skal starte med at tegne et kvadrat, som vi kan måle derudfra. Natasha, hvad er det nu et kvadrat der? Det er et, hvor at alle siderne er lige lange. Så den er 1, 1, 1 og 1. Ja. Ikke helt lige langt. Det redigerer vi lige på. Sådan. Godt, Natasha. Okay. Hvis vi skulle lave noget, hvor sidelængden fordobles, så kan vi jo så se udefra, at den her side, de sider vi har nu, i kvadratet, der er siderne 1 og 1 og 1 og 1. Nu skal vi så lave nogle, der er 2, 2, 2 og 2. Fordi vi laver den dobbelt så stor. Ja. Så også rigtigt. Sådan. Ja, så er det jo så godt. Okay. Kan vi se noget nu? Ja, altså. Arealet i polygon 1, den er 1. I polygon 2, der er den 4. Så vi kan allerede se, at den er 4 gange så stor nu. Men vi kan prøve at tegne nogle større nogen, så kan vi jo se, om det ændrer sig. Ja, det synes jeg, vi skal gøre. Prøv at tegne en, der er 4 på alle siderne. Ja. Sådan. Sådan. Kan vi nu se? Det ændrer sig i hvert fald ikke. Ikke lige hvad jeg har set. Synes du, det ændrer sig? Nej, det synes Det er jeg ikke. stadig 4 gange så stort. Ja. Men prøv at tegne en, der er endnu større. Så 8 på alle siderne. Det kan være, det kunne hjælpe. Der. Prøv at tegne der. Så helt derovre til. Der. Ja, sådan. Sådan. Og så skal vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sådan. Sådan. Og så skal vi... Det kan vi Så så måler se. vi bare. Ja, det kan vi se. Sådan. Og så skal vi lige have den her. Sådan. Sådan. Okay. 4 gange 6. Eller 4 gange 16. 2 gange 16. Det er 32. Og 32 plus 32, det er 64. Så det er det samme. Det ændrer sig ikke rigtig, nej. Så vi har faktisk lavet en regel om det her. Det er, at den bliver 4 gange så stor, arealet bliver 4 gange så stort. Hvis sidelængderne fordobles.